Velkommen til Herning 2013. Vi har her en Sprite Cruiser 495 SR fra 2013. Vognen er en engelsk vogn, og er faktisk blevet et rigtig populært mærke i år, efter at den blev årets vogn 2012. Men lad os gå ind for at se, hvordan vognen ser ud. Ja, så er vi kommet ind for i den nye 2013 Sprite Cruiser. Vognen er jo rigt udstyret, og det er nok derfor blandt andet, at den er så populær, som den er. For at starte, så er det faktisk op over døren ved indgangspartiet. Der sidder der et betjeningspanel, hvor man kan se, hvor meget vand der er tilbage på tanken. Man kan se, hvor meget strøm der er tilbage på campingvognen, og hvor meget strøm der er tilbage på bilens batteri. Så kan vi bevæge os fremad, og så op i den nye front, hvor vi har skyroof-vinduet, som ikke kan åbnes, men kan lukkes af for nysgerrige sjæle på den måde her. Vognen har tre frontruder, som gør, at den ser lidt specielt ud udefra, og det kan mange af vores kunder, Sprite-kunder, rigtig godt lide. De har taget meget godt imod den endda. Så det er i hvert fald en vigtig del af det ydre på Spriten. Af finesser her i rundsidegruppen er blandt andet, at vi har en igen populært en lille bordplade, så der er plads til en kop kaffe og et stykke kage, eller en let aftensmad. Der er naturligvis bord i vognen, det står inde i skabet. Herunder, hvor jeg sidder, der er der det, der hedder en gasboiler i vognen. Det vil sige, at man kan køre på gas, og den kan køre på el, så man altid har mindst 10 liter varmt vand i vognen. Og det er jo også en god fordel at have, især hvis det er, at man som i den her vogn, i bagenden har brusniche, så man har masser af varmt vand. Vognen har et lidt specielt vandtanksystem, således at den suger selv vandet op i vandtanken ved hjælp af en pumpe, som er bygget ind i vandtanken. Alt det gør, at Spriten udmærker sig på flere punkter i forhold til så mange andre tyske vogne. Køkkenet, som vi har herover på min højre side, er udstyret med det nyeste Tedfords køleskab. Det kører naturligvis både på 12 volt, 230 volt og gas. Og så har den komfur, som vi har herover, og det er med to ovne. Det vi kalder en spareovn med grill og en almindelig almindelig gasbageovn under. Så har den 3 plus, og den har også en elplade, sådan så hvis det er, at man ikke har tilgang til gas, så kan man stadigvæk godt få kogt vandet eller lavet lidt aftensmad på det kogeplus.